Så lækker. Træk vejret dybt ned i maven. Etter. Oh, Harry Bombs. Jeg kan ikke finde noget. Smooth like a baby's ass. Jeg kan ikke finde nogen mere. Og så finder jeg selv. Er det den, du skal have, Jonas? Jeg skal fandme ikke have den. Dø. Lige have noget mere voks. Nej! Nej. Vil du gerne helt om banen skægget på? Du er helt rød, Christian. Ja. Det er fucking jordbær. Dude, this sucks. But it only sucks for you. Fuck, man. Det er jo længere op, man kommer mere gør det, mand. Det har vi det. Squeal pig. What was it? Der er blod. Der er der ikke blod. Nå. Lige der. Nå.